Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video, og faktisk nummer to video i dag. Til dem, der følger med i FM, så har I nok allerede opdaget, at der er kommet en ny episode i dag, starten på sæson 3. Og jeg har så mange videoer forberedt og planlagt til de næste par uger, inden FIFA 21 kommer ud, at de dage, hvor der kommer FM, der vil det i hvert fald de fleste dage være som et dobbelt upload, altså ved siden af en hovedvideo, hvis man skal kalde det. Og som sagt, alt det arbejde og tid, jeg lægger i YouTube og Twitch lige nu, det er egentlig alt sammen forarbejde til FIFA 21, fordi der ved jeg, at jeg skal arbejde dobbelt så hårdt. Så hvis I vil støtte op om det projekt, så må I allerede nu rigtig gerne gå op og subscribe til kanalen. Det kunne være rigtig dejligt. Jeg ville have lagt den her ud noget tidligere, jeg ville have tjekket det noget tidligere. FIFA 21 top 100 ratings. Men jeg har prøvet så vidt muligt ikke at tjekke det selv på forhånd, fordi jeg vil gerne have det her, det skal være min first impression. Selvfølgelig har jeg hørt nogle rygter, og jeg har streamet, så folk har kommet ind og sagt, hvad synes du om det her? Nå, men det vidste jeg ikke. Så nogle af tingene vidste jeg godt i forvejen, andre af tingene kan jeg forhåbentlig stadig blive overrasket over. Men lad os gå ind og kigge på nogle top 100 ratings. Og jeg har valgt at sætte en kamera op i højre hjørne, da jeg føler, at det måske er bedst til den her video. Vi starter nede med 100, nummer 100, 100. pladsen. Og det er altså den eneste, så vidt jeg kan se, 84 rated på listen. Og det er Haaland, som har fået 84. Pace, 87 skud, 85 fysik. Ligner et godt kort i hvert fald til starten. Eriksen, 85. Sandro, 85. Ligesom sidste år. Carl Walker med en enkelt upgrade til 85. Det er rimelig sent i hans karriere, han har fået det. Icardi, og det her kort, det har jeg set på forhånd. Hvordan kan de her stats gøre op for, at han er blevet 85 rated? Han har kun én stat, som selv er 85. Det er shooting. Resten er under, og væsentligt under. Nå, det må være op til, til EA, hvorfor de har gjort det. Diego Godin er 85 rated, Tobi Alderweireld, Gulashi, Rodri, Franks har fået samme rating som sidste år. Okay, Bonucci, Langley, 85, også Bernd Leno med en enkelt upgrade, fortjent nok, synes jeg. Dries Mertens, 85, Koke, 85, Skriniar, Parejo, Leroy Sané. Og det her, det må være deres rating sidste år, eller hvad? Ja, det må det være. Okay, så Sané har fået plus 2 upgrade, selvom han ikke har spillet hele året. Meget spændende. Rashford har fået plus 3. Det kan jeg faktisk godt lide. Det synes jeg, det er meget fortjent. Så går her ned. Ej, hvad mener jeg? Jeg er jo helt væk. Jeg er helt væk, er jeg lige kommet til at se. Fordi at det her, det var selvfølgelig ikke deres rating sidste år. Det her, det er jo deres nummer på listen. Så glem, hvad jeg lige sagde. I hvert fald fortjent, at Rashford, han er 85 rated, synes jeg. Insigne 85. Pereira 85. Hold nu op. Han er blevet opgraderet plus 3, så vidt jeg ved. Og har altså heller ikke nogen stats, der er over 85. Så det er meget interessant. Silva 85. De Ligt, Wijnaldum har fået en plus 1 opgradering. Også fortjent, synes jeg. Trods alt en del af Liverpools flotte mesterskabssæson. Milinkovic-Savic 85. Timo Werner plus 2 i Chelsea. 85 nu. Reus 85. Ziyech 85. Chelsea får et benhårdt hold. Jeg ved ikke, om Kai Havertz kommer til at være over 85. Ej, han kommer nok til at være 84, tror jeg. Jeg bliver overrasket, hvis jeg så ham være over Timo Werner i hvert fald. Men de kommer til at se, han er heroppe. 85. Kai Havertz også. Wow. Damn. Nå. Donnarumma og Depay er også 85. Mahrez, Luis Alberto, Thiago. 85. Var han ikke 88 eller 86 sidste år? Han har simpelthen fået en downgrade. Hans stat, altså han kommer, uanset hvilken rating han har haft, så vil han ikke være brugbar i FIFA desværre. Han er for lille og for langsom, men stadig lille robbery, at han har fået en downgrade, vil jeg sige. Nu er vi oppe ved toppen igen. Skynder vi os væk fra. Lukaku 85, Marquinhos, Serge Gnabry har jeg også set 82 i pace. Hvordan at han er gået ned i pace, det ved jeg ikke, fordi han er jo lynende hurtig. Men fair nok, det må EA bestemme. Jan Sommer 86, nu er vi oppe i 86'erne. Jordi Alba stadig 86, stadig walkout. Ved ikke, hvor god en sæson han havde. Jeg følger ikke rigtig så meget med i spansk fodbold. Varane blev 86, De Gea 86, Silva. Okay, Silva 86 i Real Sociedad, det er meget sjovt. Matt Hummels, Cavarelle, Jordan Henderson 86. Endelig får han lidt af den omtale, der er kommet til ham, og som han fortjener. Stadig kun 65 i pace, dog. Det forstår jeg ikke. Nå. Alejandro Gomez, en af mine favoritter, 86. Piqué, Verratti, Pogba 86. Vardy er kommet op på 86. Hvad var han sidste år? 83. Det tror jeg. Han har i hvert fald også et rigtig godt starterkort, hvis man starter med noget Premier League. Hvilket er en af de videoer, jeg kommer til at lave her inden for den næste uge, det er, hvordan jeg vil starte mit ultimate team i næste år. Så det skal I selvfølgelig holde øje med. Müller, 86, så er vi oppe i 87'erne. Lloré, Chiellini, Busquets,
Keylor Navas. Fabinho 87. Okay. Den havde jeg ikke lige forventet at se. Fabinho op som 87. Hvad havde han sidste år? 85. Altså han var god, men jeg synes egentlig 85, det var meget tilpassende, meget passende. Han er ikke bedre end Henderson, synes jeg. Nå. Robertson 87, to upgrades fra sidste år, det havde jeg heller ikke forventet, men egentlig synes jeg fortjent nok. Har jo været en af de bedste venstrebacks i verden over de sidste par år, så han skulle vel også deroppe af. Alfonso Davies har stadig ikke fået så stor en opgave, kan jeg se. Det vil overraske mig meget, hvis han var 87 eller derovre. Bernardo Silva, 87, også en af mine yndlingsspillere i Premier League, selvom han spiller for titelrivalerne. Chesney, Laporte, 87, Griezmann, 87. Hvad var han sidste år? Han var 89, så det er måske fair nok, at han har fået den her downgrade. Trent, 87. Lækkert. Dejligt. Suarez, 87. Heung-min Son, endnu et kort. Kan man få fat i det til at starte med? Sindssygt. Jadon Sancho, endnu en af dem, der er blevet robbed med hensyn til pace. Og shooting. Scorede han ikke 20 mål eller sådan noget sidste sæson? Han har 74 shooting, 83 pace. Di Maria er også kun 83 pace. Altså, tror de bare, at alle spillere er piv langsom eller hvad? Bruno Fernandes, 87. Ja, fortjent nok. Kunne også godt være højere, vil jeg sige, 88. Pio Aubameyang er blevet downgraded 1. Det kan jeg ikke rigtig forstå. Jeg synes, han har udviklet sig til at være en... En mega clutch spiller, det må jeg sige. Uden at have tjekket op på stats eller sådan noget, så synes jeg, det er altid ham, der scorer de vigtige mål til 1-0. Det er altid ham, der scorer i de store kampe. Hvordan han er blevet downgraded, det ved jeg ikke. Det må have været noget med alderen at gøre. Immobile, vinderen er den gyldne støvle, 87 rated. Også Luka Modric, stadig 87 rated. Jeg bliver ved med at gå ind på de forskellige ting. Koulibaly 88. Tror jeg var det samme sidste år. Handanovic 88. Kanté 88. Endnu et godt kort. Ederson 88. Dybala stadig 88. Jeg følger ikke med i italiensk fodbold. Jeg ved ikke, hvordan Dybala har gjort det. Jeg har bare ikke hørt så mange overskrifter om ham. Raheem Sterling. Eden Hazard 88. Hvad havde Hazard sidste år? Er han blevet downgraded? Var han 90 sidste år? Spillede heller ikke en god sæson i Real, så vidt jeg forstår. Men hvad er det? Jeg synes, jeg misser en. Nå, Harry Kane han er øverst her. 88 også. 68 pace kommer ikke til at være særlig... brugbar til at starte med. Nå, så kommer vi til top 20 spillerne, hvor jeg allerede kan se en lille overraskelse, selvom jeg ikke helt overrasket. Men Toni Kroos, 88 rated selvfølgelig. Joshua Kimmich er jeg meget overrasket over. Igen kigger man på statsen og tænker, hvordan kan han være 88 rated, når han ikke har en eneste stat, der er 88. Men fair nok, han er en virkelig dygtig fodboldspiller, både på bakken og på CDM. Han er blevet lavet til CDM i år. Ja, det er også det, han spiller mest fast nu. Han var højre bak før i tiden. Ja, det er rigtigt. Okay, fair nok. Courtois 89, Casemiro 89, Benzema 89, lige en real trio her. Ramos også 89 heroppe. Sergio Aguero 89, 78 pace kun nu. Han bliver mere og mere ikke brugbar hvert år, fordi han går ned i pace. Manuel Neuer 89, fortjent. Alisson 90 og Ter Stegen 90, de to bedste keeper. Nej, vi har ikke set Oblak endnu, så må han være den bedste. Sadio Mane 90. Fuldstændig crazy, og endnu et vanvittigt kort. Altså, jeg ved godt, der vil være lav kemi på den ene, men hvis man kunne have Mané og Son fra start af på et starterhold, det ville være fuldstændig sindssygt. Salah ser også god ud, har fået 86 shooting. Det ved jeg ikke, om jeg synes, han skal have 90 dribling, 75 fysik. Deres kort minder meget om hinanden, Mané og Salah. Altså, det er nærmest, jeg tror, den eneste forskel er vel stadig, at Mané har 4 stjerne weak foot, og Salah har 3. Så ja. Kylian Mbappé, 96 pace, 86 shooting, 91 dribling, 76 fysik, sindssygt kort, angriber, dejligt. Van Dijk selvfølgelig den bedste CB i spillet. Stats ser ikke overbevisende ud. 91. Hvor er afleveringsstatten? Den er her. Han har 71 i aflevering, det er, og 72 dribling. Han er simpelthen bedre til at drible, end han er til at aflevere. Det er lidt overrasket over. Jan Oblak hiver sig selv op på en 91 og konstaterer, at han er den bedste keeper i verden. Det kan man ikke sige noget imod. Han er i hvert fald rigtig dygtig. Neymar er blevet venstre kant. Havde måske forventet, at han måske kunne blive cam. Men må nøjes. 91, hurtighed 85, skud 86, aflevering 94, dribling. Ja, der er ikke noget at sige til Neymar. Kunne godt ende med at blive den bedste spiller i spillet fra start af igen i år. Kevin De Bruyne, 76 pace, det er lige til den lave side, men han er altså 91 rated og har gode stats ud over de her tre stats. Og så selvfølgelig med sin five-star weak foot. Robert Lewandowski er simpelthen blevet den tredje bedste spiller i spillet. Det kan jeg godt lide. Endelig bliver han sådan
han bliver belønnet for de præstationer, han har lavet. Så har vi... han har 91 skud selvfølgelig, kun 78 pace, så selvfølgelig vil han være god at have fra start af, men lige pacen til den lave side. Ronaldo, 89 i pace stadig. Lidt usikker på, om den passer. Så vidt jeg har hørt, så skulle han være blevet ikke langsom, men langsom og rå. Ligesom vi kan se, at Messi er blevet downgraded i pace. Men Ronaldo er altså 92, og Messi 93 som den bedste spiller i spillet. Og nu sidder jeg lige inde på FIFA Lounge på Facebook for lige at finde ud af, om der er nogle ting, vi skal have med. Og der gik jo et rygte med, at Bale, han havde fået 79 spillet kort. Det var åbenbart et falsk rygte, fordi at hans kort kommer altså til at se sådan her ud. 83 rated, 88 pace, 84 shooting, 82 passing, ser altså også rigtig god ud. Kun 73 fysik, det vil jeg ikke tro, når jeg kigger på ham. Men det, jeg ville finde, det var jo, at jeg synes, at der var, man kunne se hele Liverpools hold. Vi kan også se nogle kort her. Theo Hernandez har fået 92 i pace, og et rigtig godt kort. Hvordan han kun har 80 rate, det ved jeg ikke. João Felix, 81 pace, også lige til den lave side. Og nu sidder jeg simpelthen lige inde på en anden video. Det håber jeg ikke, der er noget galt i. Den har 13 visninger, så det går nok. Men det var lige, jeg er jo Liverpool-fan, og jeg havde hørt, at alle Liverpools spillere var offentliggjort. Så Origi, 77, Minamino, 77 med 87 i pace. Chamberlain har ikke det bedste kort, må man sige. Jeg ved heller ikke. Jo, det her det må være officielt, fordi det er lagt ud den 11. september. Milner, 80 rated, 58 i pace. Let's go, Milner. Keita, dårlig allround. Jeg vil sige god allround, men han er faktisk dårlig allround. Shaqiri, 81. Jeg er spændt på, hvornår Joe Gomez kommer. Meget spændt. Matip, 83. Med 60 i pace. Joe Gomez, der var han. Det var lige præcis det kort, jeg ventede på. 81 pace, 83 defending, 80 fysik. Det ligner et okay kort, som man også godt kunne bruge i starten af spillet. Og ja, ellers så tror jeg egentlig, at jeg fik det hele med. Grunden til at lave den her video, det var fordi, at jeg spurgte i en af mine andre FIFA 21 videoer, hvilket FIFA 21 content I ville se, før spillet kom ud. Og der var der altså nogen, der skrev, reagerer på de her FIFA 21 ratings. Så det synes jeg, jeg gjorde. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg er decideret vildt overrasket over. Ja, selvfølgelig det der med, at Gnabry og Sancho er blevet sat så meget ned i pace. Jeg forstår det måske ikke helt, men... Ja, EA har vel en grund til det, kan man sige. Så jeg håber, I kunne lide den her video. I hvert fald, jeg ved godt, den kom lidt sent ud, men hvis I ikke har set FIFA 21 Ratings, så har I i hvert fald set det nu. I hvert fald top 100. Så husk selvfølgelig at smide videoen en like. Hvis I godt kunne lide den endnu en gang under den her video, må I også gerne skrive, hvorfor noget FIFA 21 content I gerne vil se, inden spillet kommer ud. Jeg har selv nogle idéer, men kunne også godt bruge nogle flere idéer. Så husk selvfølgelig at subscribe til kanalen også, og ellers så ses vi altså bare i næste video.